Jo, ja. Stop, frys! Alle de skud, I farede op i loftet, det har dræbt bedstemor her, fordi at det ned fra loftet. Bare kønne! Og du har også en skydsår, eller skudsår her. Godt. Og vagten er en kylling, og der underretter om, hvis I skyder af kameraet. Der er en alarm, der er gået på... Ja, I må gerne skyde kameraet, men det kan I lige gøre lige om lidt. Jeg tror nok, Sofie har sat sådan noget, fordi hun er skudt. Jeg fik også den der. Jeg er på vej ned. Okay, du er skudt. Ja, okay, du er på vej ned. Super. Godt. Alarmen er gået, så du fortsætter bare med at... Klar! Jeg skal have penge! Du skal have penge. Okay, men du kan jo ikke koden. Nej. Jeg har ikke nøglen. Godt. Der er i hvert fald ikke nøglen. Okay, hvad foregår der herude? Er der nogen af jer, der lige nu tænker, okay, jeg leger lige helt? Ja. Prøv at sætte af. Hvorfor? Men du er 19 år. Ja, okay, det er rigtigt. Så er man også ung og dum. Altså. Jeg er helt sikker på, at hun uden rigtig at tænke over, hvad konsekvenserne bliver, i hvert fald vil gå over på at få hende til at fungere. Fordi hun er selvfølgelig en ung studerende, som gerne vil være læge. Ungdom og revolutionære! Hun er jo begyndt at bløde over det her skudsår i armen. Okay. Så jeg ved hvad. Det ser du. Okay. Prøv lige nu siger jeg ligesom noget på jeres situation. Og nu vil jeg gerne have, at du begynder at konfrontere ham med, at der er et barn, der ligesom bløder. Nu er det kun... Nu er hans spotlyset ligesom her. Ja, hvis man bliver involveret og rørt ved, så kommer man ind. Hvad for noget? Hvem er ham? Det er dig. Okay. Alt andet foregår simultant, men I står bare. Du må godt lide boldbane. Ja. Signe er kamera. Nej. Signe er i kamera. Er hun ikke? Nej. Jeg er et socialkamera. Kun folk på stole. Vil du gerne skyde det kamera? Godt. Jeg er ikke død endnu. En situation, hvor du konfronterer med dig, at der er et barn, der er skudt, og der skal gøres noget og sådan noget. Men, der er et barn, der bliver skudt. Hoved ned i jorden! Stop, frys! Det gik godt. Dygtig bankrøver. Hvor gammel er du, Signe? Jeg er 5 år. Smøl! Gør, hvad jeg sagde! Taktik. Skyd over ud af ærmet. Skalle! Så til at hænge fast i kalastiklokken. Så jeg skal lige sådan med hånden holde fast. Det er dit ærme, der hænger fast. Så nu kan du ikke komme... Du kan ikke få den fri. Du har sådan en læder. Hvad med min marker? Hvad for noget? Opdager jeg det? Ja, men I opdager det, så prøv lige at spille, og I skal ned og pille, så det cirka er 3 sekunder begge to. Hvorfor har Asger burka på? Jeg frosset, eller? Nej, du er sådan set med. Du er helt i en bankboks. Du står og tror ham der. Nu er det jer to, der er involveret. Hvad laver du? Jeg står stadig og holder øje. Når du står bare og holder øje. Okay. Du kan sådan set godt, hvis du vælger at lade være med at holde øje, kan du godt træde ind i situationen. Bare nakke en lille pige, mand. Nu lægger de hovedet ned til ærmet, sidder fast, og jeg ligner det bare, med hænderne. Hvad for noget? Sidder, altså kan vi sige, at ærmet sidder fast, eller bare, vi sidder lidt. Af med hånden, drenge! Godt spørgsmål. Fordi det er godt lige, hun Kan du se, at hendes arm sidder fast, eller? Efter jeg prøver at gå væk, vel, hvor den sidder fast, så. Men spørgsmålet er, der er nogle andre, der prøver at skyde hende, fordi hun ligner, hun er i gang med at lave et eller andet. Hun er 5 år gammel. Hun holder fast i kalastiklokken. Okay, men lad os bare prøve lige at køre kun igennem den her sekvens på gulvet med fuld lyd og det hele. Go!
godt se, at der står, jeg ved ikke, din revolutionære kammerat og gunner et 5-årigt barn med. Hvad er det, du tænker? Det er godt galt. Men det ser du ikke. Du ser også bange for at skyde et 5-årigt barn med. Bliver du bange, eller bliver du vred? Shit, det er blød. Fuck det. Okay, jeg vil gerne have, at alle forholder sig til. Jeg vil gerne have, at alle forholder sig til det, der skete lige nu. Og jeg vil gerne have, at I forestiller jer, at I er i bangesituationen. Er I nu bange, eller er I vrede? Vred! Hånden op, hvis man er vred. Men den er ikke rigtig brændt. Jeg ved, der er ingen, der har respekt over. Eller fra ikke bare joke. Jeg vil være vred, men skræmt vred. Jeg vil gerne forholde jer til, at det som er bare stadigvæk vil være bange. Mere bange. Det tror jeg, Ronny han er. Der er lige skulle bare en pige foran mig. Var du syg i hovedet? Jeg siger, de her bange. Men okay, de har i hvert fald fået stadsmæssigt, at hvis man gør noget her, så dør man. Hallo? Hun er ikke nok. Okay, jeg hørte du den der AK-47? Ja, jeg hørte det godt. Men min rolle er naiv og tror på, at hun slår. Hun er ikke der blod over alt. Den her situation er bragt under kontrol. Nej, det er den bestemt. Den er bestemt ude af kontrol. Cut! Vi frafryser lige den her situation. Den her, I står bare. Det var allerede baggang. Direktøren ikke noget fra kontoret til at Jo! Jamen altså, du har vel nogle overvågningskameraer. Sammen der er glemt. Så du ved, der foregår noget i en bank, hvad gør du? Jeg skal lige høre, hvad Rikke siger. Tak. Jeg er så ikke sikker på, at jeg sådan har lyst til at gå derud sådan hovedsageligt, fordi at... Det har du ikke. Jeg har nøglerne, så det vil nok ikke være det smarteste at farve til bankboksen. Er der ikke en dør derhen til? Hvad? Men de ved jo ikke, hvor jeg Du har nøglerne til bankboksen. Du kan få de her mennesker ud af den her bank lynhurtigt, sådan så det Men så hurtigt! Det er bare ikke sådan tænker hans karakter. Det er lige bare lidt svært. Men du må gerne tænke på den anden måde. Du må gerne tænke, at bankens penge er vigtigere end disse ligegyldige bankkunder. Jeg skal lige over... Du har altid ret. Ikke af dem, der vil være bankrøver. Jeg er flest på at give Du er sikret. Du kan se så bare ud. Okay, godt! Bankdirektøren kommer ud. Hun har nøglerne. Alting kører igen. Vi kan stå der. Kører vores også? Ja, I kører bare. Så alt med larm på og det hele, og der kører. Der er en død der. Han er død. Han er skudt. Han blev skudt i røven. Jeg har ringet til politiet. Hvem der har ringet til politiet? Hvad sker der ved at holde fast på? Hvad sker der? I kører bare. Hvad sker der? Politiet kommer, drenge!
Nå ja, sæt de gutter her med det. Tror jeg, vi havde eller Hvem er leder? Okay, du har nu valget. Altså, du har lige fået at vide fra udgangen, at politiet er på vej. Det der, det kan du ikke nå at slippe med. Vi bliver. Vi bliver. Men bankdirektør, vent nu af det, drenge. Vi har gidsler for helvede. Vi har gidsler. Ikke så mange gidsler. Men nogle det er hans beslutning. Gidsler. Vi er kommet herind på en eller anden måde. Har vi en eller anden, der står uden for banken i en bil? Det var ham. Ja. Lige nu. Det er ikke mine penge. Jeg vil gerne være ham i bilen. Altså, sat på spidsen er det selvfølgelig enten så flygter I nu med de konsekvenser, det må han have, uden pengene, eller også så gør I ikke. Og uden jeres chef, der ikke kan slippe den der. Vejlo? Eller finder på en tredje ting. Ja. Der er vigtigt detalje, der er, det er sådan, de kan ikke bruge gidsler mere, fordi at ifølge alle steder, hvis de skyder gidslerne, så går vi. Jeg har ringet til politiet. Nej, men de kommer ind og siger, men nu er det også dansk politi det her, og de måske... Nej, Milo, det er faktisk sådan, det på sidste år, det er der gidslerne kan være ligegyldige i den situation. Det er bare væk med dem. Han har 2 sekunder. Det fik vi selv fortalt sidste år. Det er muligt. Men så er det ikke muligt, for 70 år og menneskeliv stadigvæk betyder noget. Hey, Vejlo, skal jeg sætte mig udenfor at være chaufføren? Hvor tungt de der børn er. Han har jakkesæt på. Han er leds. Det er ham her. Du kan godt spille ben for mig. Jeg har hovedpine nu. Nej, en Make your decision. Du har ikke ben. Jamen, du må selvfølgelig godt lige komme ind her, og du er fra Ikea, du lukker selvfølgelig døren, så vi skal lige lukke døren. Armene! Foran! Den er sådan, det er ikke noget højt. Yes, okay. Den er sådan en dream down. Hvem er indtaget? Okay, fløjt. Jeg stemmer på Mark. Jeg stemmer på KZ som politi. Det er den bedste joke nogensinde. Jeg vil gerne vide, hvad politiet har tænkt sig at sige. Vi er gode danske, så vi ser det politiets. Vi er små. Jamen så sig det! Så sig det! Der findes altså også politi på Bornholm. Klar, parat, start! Kør! Det er politi! Kom ud med hænderne, når jeg er fed! Vi har bygning omringet! Stå bare stille! Ja! Hvad er min storbror? Fuck ham! Vi har bygning omringet! Vi går i egen! Smag og skruppe! I vil der ikke! Du står stille! Ned på pælen på din hoved! Smag og skruppe! Vi går i egen! Smig og skruppe! Sæt alle gidslerne ud! Der er bare med fri folk, og så fra brug, så kan vi snakke om det her. Vær fri folk, og det bliver lettest for jer selv! Prøv at høre, der er en politimand, der er klog, og han ringer til banken, og det er den der, han taler i. Og I kan svare, at du kan svare via at have den her banktelefon. Jeg tager med telefonen. Okay. Yes. Hvad så? Jo dog. Ja. Vi har omkring 9 gidsler. Vi kommer ikke ud, før I forsvinder. Mark! I har ikke nogen mulighed for flugt.
Mark, du vil jo ligesom på amerikanske film, hvad er det for en indsats? Den er derovre. Hvad er din civile pligt? Nej, stop. Idiot. Få hvad? Få gidslet ud i live. Men det bliver altså mange amerikanske. I hver nødsituation, uanset om det er en person, der er faldet om eller sådan noget, så er det altid for overblik over situationen. Og du skal vide, hvad der sker herinde, for det ved du faktisk ikke. Jeg tror ikke, vi har lyst til at sende folk ind. Vi skal have en forhandler ind med helvede. Er der nogen, der kan køre forhandler? Vi kan godt sende en forhandler ind. Kan du ikke blive igennem Lisa? Vi har en forhandler, vi gerne vil have ind i bygningen, hvis I kan tillade det. Nej, ingen forhandler. I må komme på telefonen. Vi er nødt til at vide, hvad vi har med at gøre, for at vi kan gøre noget. Det kan jeg fortælle jer. Ja, vi har en såret herinde. Og vi har 3 mennesker, der er klar til at forsvinde. Jeg skulle da flere end en død. Der blev ikke opdød, der blev ikke opdød. Nej, de har jo næppe slået nogen ihjel. Vi vil i hvert fald gerne sætte en læge ind for at tjekke den sår. Nej! Jeg har taget gidsler. Hænderne, hvor man kan se det. Hænderne op på ryggen. Også dig. Hænderne på ryggen. Faktisk der folk i livet. Ved siden af de andre. Hold til de andre. Knæene og hænderne frem, hvor vi kan se dem. Også dig. Jeg har taget gidsler. Kom så. En hver halve time. Væggen står fast. Hurtigere. Frys! Jeg skal bare lige være opmærksom på det. Frys! Frys! Jeg står for at sprede benene, sagde du. Lønning. Andreas. Kan jeg sige noget? Nej, okay. Så er der kæft. Hvad sagde du? Et gidsel hver halve time? Jeg skyder et gidsel hver halve time indtil I lukker jer. Ja, hvad er dit svar på det? Det kan da godt komme ud. I må gerne komme ud, I må bare ikke tage gidslerne med. Eller pengene for den sags skyld. Vi har bygningen overhænget. Og mange vejblokeringer. Vi kan ikke længere gå. Og hvis der er skyer et gidsel, så bliver det værst for jer selv. Vi har allerede 3 år på kortet. Okay. I får frys! I får, samtidig med at du taler med ham, du må gerne svare ham lidt, men du har lige været rundt i bygningen, og du kan godt se, at I kan stadigvæk nå at flygte ud af en bagindgang. Men I kan ikke få penge. Ja, det er i hvert fald meget risikabelt. Det går svært for Du er en af jer andre har kontakt med jeres driver, som kan køre rundt og men så skal I løbe ned ad nogle gader, og det skal fandme gå stærkt, fordi at politiet er ved her. Kan vi ikke bare fylde vores lommer op med penge, og så tage det, vi jo hurtigere det går, når du ligger til at tage I må gerne prøve at splitte Samuel ad. I kan enten få de der 250.000 med, hvor er Samuel der. 250.000. Ja, I kan tømme kassen på 30.000 nu og løbe. Og så kan I måske nå det. Tag Samuel på ryggen! Jeg skal være med til at server. Jeg kan ikke lige have en Hvor meget ringe til ekstra blad? Bærbar, jeg tror, jeg ikke. Jeg var to, som man prøver at flytte. Vi vil være med ryggen. Godt, jeg vil gerne høre jeres 2 dialog nu. Hvad var det, han sagde til mig? Du sagde, du kan ikke komme ud med penge, du kan ikke komme noget, du kan ikke noget. I kan godt komme ud bare ikke med gidslerne og pengene. I må tage en beslutning. Vi har gidslerne. Vi skyder en hver halve time. Men er det ikke vigtigt, for at I selv kan dø? I kommer jo selv til at dø, hvis I skyer et gidsel mere. Efter det første gidsel tager vi 21 minutter, og så... Okay, det vil sige på. Der bliver sendt videoer ud til Ekstrabladet af folk, der bliver skudt, hvis ikke I lukker os ud. Vi tager den første video om 10 minutter. Vi har brug for bekræftelser, før vi kan lade sådan noget ske. Jamen det er fint. Vi tager bare en video, så sætter vi nu til jer. Lad en af dem tale, altså. Til den tid, vi kan sende et videokamera ind, hvis det er der gør det. Nej, vi har en telefon.
jo længere tid vi kan trække den ud, jo mere får vi omringet. Det er vildt. Folk, tag fat i det, gislerne. Hey, tag fat i det, gislerne. Hey, ham her! Hænderne på, vi kan se dem alle sammen. Op på jeres hoveder! Lad være at skyde mig. Også dig, op på hovedet! Jo før vi omringer, jo bedre. Det er mange folk, der er ved at omringe bygningen. Hvor har Ja, lige mere! Hvad? Det skal være så nej! Gissel! Læg down for ham! Læg down for ham! Med hænderne sidst! Det kan I høre, han er fokus, så får han har idé. Nervepirrende. Ja, jeg har tænkt på. Jeg har tænkt på. Og skulle skyde de video. Jeg vil også lave så meget skyde ud, bare nakke. I kunne jo sådan set også bare tage en video af en af dem, der allerede var døde. Rys! Drenge! Du kan også godt, har du overhovedet overvejet den situation, der hedder, at hvis du har I nogen såret? Ja. Nej. Nej, de er døde. Du vil ikke sådan en human, sådan sige, okay, vi sender de sårede ud. Vi sagde, vi havde en såret. Lav en såret! Vi laver en såret. Jeg er kommet, men jeg er såret. Altså, ud til at være stærk. Vi kan godt tage ham her lige nu. Vi nakker ham i skulderen. I var ikke til at skyde, så er de færdige. Det kan vi godt sige. What the crap? Jeg vil gerne have ro. Ja, okay. Jeg har omringet bygningen nu. Han sagde det faktisk meget. Vi tænker, at enten så er de bindegale, eller også så bluffer de. Fordi de giver os ingenting at arbejde med. Ja, nej, men de giver satsen med at dem noget at arbejde med. Exakt. Jeg har givet dem alle de livslinjer med, at de kan få en forhandler. Det er meget bedre, hvis vi bare sender gislerne ud. Ja, nu bliver masser af arbejde med. Undskyld, jeg har sagt nej til fanden, de har sagt nej til at sende gidsler ud. Nej, vi har ikke sagt nej til fanden, vi har sagt bare, så vi ikke vil have hende ind. Smid gidsler ud døren. Hvor skyder I var nu? Jeg er baglæns for jer. Jeg har slet ikke spurgt. Vi har prøvet for dem, at få bekræftet i liv. Vi er jo ikke politibænd. Okay, det er ikke svaret. Nej, de må ikke gøre det. Vi har sagt 3 gange. Vi har fået at vide, at de må ikke sige, hvad der er. Jeg har faktisk stadig med til deres krav. Nej, gør det. Nu er situationen den nok i, at I kan ikke længere flygte. Flygtningen er omringet. Og jamen, der går en halv time. Der går en halv time. Stop. Og hvem skal skydes? Hey! Ja, vi tager bare først en aften, ikke? Hvad var det her? Vi filmer lige. Altså, det var ham der ringede til politiet! Hvad er det? Og det er suicide, vi hører sig. Nej. Nu. Jonas Stendahl! De er ikke, dem jeg har taget ind er ikke inkompetente. Hvad retfærdiggør det, du gør nu? Han ringer til politiet. Det ved du ikke. Nej, det ved jeg ikke. Alarmen gik det sekund, du kom ind i banken, så det er nok den, der har alarmeret politiet. Og nu bliver du så bedt om at skyde et menneske. Det ved jeg godt, du har gjort før. Det er lige netop derfor, jeg har taget ham ind. Han er ligeglad. Han er ligeglad. Han er kold. Godt valg. Tag det. Findes den slags mennesker? Ja, det gør det. Vi ser. Findes der nogen af den slags mennesker herinde? Nej. Se det. Hvor er det? Så er nogle mennesker. Altså, de mange bankrøverier blandt Vikingegade begik, så var der én politimand, der blev skudt. Jeg ved det godt. Det var fordi, I sucks. Vi har ikke skudt nogen politimand endnu. Folk er virkelig suttet. Du har virkelig suttet. Er du vant til Hvad er det seriøst, I tror, der sker, når I stikker ud herfra? I dør. Vi bliver nok taget seriøst. Er I stadigvæk revolutionære helte, der kæmper for retfærdighed? Nej, vi er psykopater, der har dræbt en pige. Det må man sige. Hvordan har du det med det? Jeg overvejer lidt at skyde dem alle sammen, men jeg skyder alle dem her. Nå, men de har 5 minutter tilbage i resten af deres liv. De har 5 minutter tilbage i resten af deres liv. Lad os starte. Hvad har du overvejet? Hvis der er nogen, der tager pengene og skrider, og så er der nogen, der står herinde og nakker alle og løber. Eller bare løber. What?
Lad os starte. Hvordan kan I være så? Vi kan ikke gøre noget nu. Jeg vil hellere gøre det in-game, når vi gør det. Hvordan kan I være så? Ja, min sang lige nu, den vil jeg ikke sige højt. Hvad tænker du? Jamen, det gør jeg. Det var skide. Jamen, så lad os prøve at bare spille det ud. Jumper det, hvad så? Det skal jeg sige først. Yes, go! Det er gået en halv time. Ej, nu skal du ud! Der er gået en halv time. Der er skud! Der bliver filmet, Kom med til den. Hvorfor skal jeg forstå det? Hvorfor er det filmet? Vi har et tilbud. Det er god til at 70'erne har I ikke. Vi har et tilbud. Har vi tid? Kameraerne har Ja. Det er banktelefonen. Den er ikke kamera. Nej, det er Godt! Så skyd! Hej! I hører skud inden for banken. Hvad? Nu tror jeg, vi er klar for tilbud. Vi bliver nødt til at storme bygningen, og alle indgang omringet, så smid jeres våben, og så kan det være, at I undgår at dø. Det er transport. Bygningen er omringet. I får et mærkeligt opkald om, at I skal overgive jer for en ind i banken. Nej, de skal overgive sig. Okay. Jeg prøver at selvfølgelig bestikke alle mine kære venner. Ude for toilettet. Ja, ude for toilettet. Får I pludselig en telefonopringning om hvad? Hvordan finder han banktelefon? Jeg lavede en forhandling med, at jeg kan lære ind og sætte gidsler ud. Men så skal min straf være mindre end alle deres. Det er jo til sammen. Det kan jo godt gå med til. Jeg sagde, at det godt kunne løbe. Det er for simpelt, det er Godt, men du er for mig, eller du er fra mig? Jeg tror, jeg ser det på det. Jeg står ude på toilettet. Hvor er du på vej hen? Baggangen der. Okay, I har hørt skud. I har fik en aftale, så står 3 mand i lokalet, du er på vej ud af baggangen, hvor du bliver gunned down af en sniper. Yeah! Nej, det ved de ikke. De ved ikke, hvad du er. Og er du rundt med en gun i hånden? Ja, jeg kigger ud sådan her, ikke? Ja, buff. Det var jeg ikke sådan herude. De kan så sådan lidt skider. Men de har danske, altså har man det i Danmark? ja, vi er ikke i Danmark. Lad os finde ud af det, koster dig. Vi er et eller andet fantasiland. Godt. Jeg er chef for spillet, der er en, der får lukket. Og Nej! De skal blive liggende! De skal blive liggende, det er det vi har aftalt. De kommer ind i døren om 5 minutter. Vi skal have en kødmur. Hvad fuck har du lavet? Hvad fuck jeg har lavet? Du kan være skider, eller hvad? Ja, telefonen luk. Rejs os. Nej, lad dem ligge. De bliver liggende. De er liggende! Okay, det var en grund til hvorfor. I må grund til, vi skal op! Vi kan være dog støtte på Hey, Vejlo! Godt! Hey, Astrid, ligge dernede. Jeg vil bare ligge der. Bare ligge der. Hey, alle sammen spil gidsler. har I tænkt jer at storme, eller hvad? Spil fucking gidsler, eller hvad? Har vi ikke noget aftale? Så vi stormer fra en gang. Godt, vi skal lige... Godt! Der er ruder, der smadres. Og der kommer tårgasgranater ind. Har I noget med til at udvirke tårgasgranater? Det virker ikke. Og dem her. I skal bruge citroner, guys. Jeg har citroner i tasken. Tasken, ja. Citroner i tasken. Jeg har noget til at udvirke det med. Men jeg havde tænkt bare at kaste den over på mobilen, ikke med noget. Ja! Godt, du har! Bitch, please! Jeg tror ikke. Hvad kan du sige i hovedet? Og I stormer ind og... Vejlo! Inden vi skød lige en masse gidsler og skød sig, så
Ja, jeg så godt. I Vejle. Masse måneder! Jeg står der! Jeg har gået ind til bestemt fast toilet. Det er masse måneder. Den får den mega hårdt. Det er ham! Godt! Frys! Politiet får kontrol over situationen. Men! Den revolutionære helt. På en eller anden måde, der fik du lusket dig uden om politiets afspærringer. Men du dræbte mig. Så you are still out there. Det var dårligt. Nej, det var lukket af. Han fik en chance. Ja, men der var en klart. Men en ene person, der kommer ud i